Glædelig 21. december. Martine og jeg spiller en sang for jer her i Saras sangjulekalender. Og det er Indeni, som er på det album, som vi lavede tilbage i maj måned. To i rummet, inspireret af Rilkes digtning. Handler om, at vi turde lukke lidt for synsindtrykkene og åbne op for hjertet. 1, 2, 3. Øjnene kan kun se. Look at the knees, sweet daddy.